Velkommen til, der er fra basketball.dk. Jeg har fået lidt mail hjem. To pakker fra nogle aktioner, jeg har vundet. Jeg prøver lige den første her i kuverten her. Lidt ærgerligt at se, det er en kuvert, men sådan er det. Det kan være, det stadig er godt pakket. Vi må lige se. Jeg kan egentlig ikke heller ikke huske, hvad jeg har givet i fragt, så jeg skal heller ikke brokke mig i den forstand. Men jeg er sikker på, at den nok skal være pakket godt ind. Vi ser her. Sådan der. Og se her. I hvert fald toploader og blødt papir og det hele og det andet. Så super fint, super fint. Det går nok. Hvad hedder det? Skal vi se her. Der. Bum. Åbner lige forsigtigt. Jeg mener, der er en del nummereret her. Det var derfor, jeg bød på korten i sin tid. Vi lige starte stille og roligt. Tyrese Maxey. Pitch Black. Og den er nummereret 75 ud af 99. 75 ud af 99. Tyrese. Fedt kort. Så har vi næste, card saver, Obi Tobin, nummereret 20 ud af 49, så der findes kun 49 i verden, sjovt nok, i nummerering, rookie kort, fine kort også, lidt i hjørnet der, men fint, LeBron James, tops finest, det er ikke en refactor, desværre. Det kunne det godt have været. Cleveland Cavaliers. LeBron James. LeBron James. D'Angelo Russell. Og den er nummereret 505. Kan vi se hernede? 505. Fedt kort. Det er fra noget, hvad er det for? Illusions Basketball. Fedt kort. Kunne jeg godt forestille mig, at man må se kvaliteten. Er den måske røg ind til grading? Der er lidt centrering, er ikke den bedste. Her. Giannis. Nummereret. Fedt kort igen. Crusade. Nummereret. 74 ud af 149. Fedt kort. Og den sidste, Giannis, den skulle også gerne være nummereret. Er det Court Kings Maestros? Court Kings, ja. 144 ud af 109. 144 ud af 149. Nummerering. Fedt kort. Det er også noget, jeg tænker, den ryger i gradingpunkten. Umiddelbart fin stand. Så det var alt lige første pakke med de nummererede kort. Så har vi alt det diverse her. Så åbner vi lige stille og roligt. God indpakning. Og hvem var den her fra? Og for dagen kan jeg se. Der er lidt blandet godter, som man siger. Bum bum. Hvordan fint åbner vi det? Der. Her har vi kortene. Vi kører lige en gang. Jeg skal lige tjekke computeren. To skål. Der. Og output i basket.
der. Ja. Jeg har lidt blandet her. Det er vist noget kort lot, jeg har vundet mig til. Det er. Boom. Der er masser, der skal slibes i hvert fald. Og herhjemme, der bliver alt, det ryger, alt ryger ny sleeve, ny toploader og teambag. Og så i mit storage, min samling. undskyld. Så, ja. Hvordan gør vi? Hvordan gør vi? Ordentlig selectbunk her. Her der har vi noget Nej, 33 ud af 49, undskyld, rookie. Så Luka Doncic. LaMelo Ball. Nummer 1 igen. Dalano. 66 ud af 99. Whoop. Og hvad har vi her? Er det også noget nummerering? Det er det ikke. Trey Murphy, den tredje. Jo, det er det, undskyld. 49 ud af 249. 138 ud af 149. Ja. Og så er det simpelthen bare, jeg vil næsten ikke gå igennem det her. Det kan være, at jeg laver en video her om lidt med, hvor jeg sidder og sleeper det hele og gør ved. Så går jeg det hele igennem her. Så, men fedt, I gad at kigge med derude. Så tjek ud, da jeg laver en ny video, hvor jeg simpelthen går i gang med det hele. Sleeper og på tidligere videoer, jeg har en masse kort. Allen Iverson, Carter Barf, Jordan, der skal sleeves, toploaders, det hele. Så fedt, vi ses derude, og tak fordi I gad at kigge. Hej.